du være sheriff? Ja. Aha. Vi tager lige en prøve på det der. Sådan. Det ser flot ud, det der. Vi tager lige en stjerne her, så skal du være rigtig sheriff nu. Sådan. Tillykke med det. Så er du sheriff. Thank you.
fortsætte vi ved at lave. Har du lyst til at prøve?